Välkomna till min nya video. Och idag där blir det simpelthen ett nyårslook. Jag har lige gjort mig klar till nyår här och det är simpelthen det här look jag kommer att ha till mitt nyår. Och det är sån rätt out there men också rätt sån chill. Jag har sån full face on, ögonskugga, eyeliner, whatever, men jag har inte falska ögonvippar. Av den grund att jag syns jag orkar det inte lige över väl, men alltså det blir det här look som I kommer att se med på, hvis I ser den här videon, och det hoppas jag selvfølgelig att gör. Innan vi börjar på videon, så husk lige att följa med på kanalen, för det kommer riktigt många fede videoer framöver. Så ja, jag syns egentligen bara vi ska gå igång. Så startade jag med att ta min, vad heter sådan noget, øjenlås Tinted Wonder Eye Cream på, och sprutte den bara ut, och så brugte jag min Too Faced Chocolate Bar och putter först lite lys uppe vid under ögonbrynet. Ja, och så brugte jag den där Milk Chocolate farven och putter den i creasen. Och det prövade jag sån att kun putte i creasen. Det jag vet inte helt om det var helt vellykket. Så går jag vidare med en annan farve, som jag inte vet vad heter, men det är selve Sleek Makeup paletten. Och det är sån lite varmare farve jag putter in i creasen och prövar hålla den kun i den direkte crease. Så bruger jeg farven Semi Sweet, som er en lidt mørkere varm tone, og den putter jeg også i creasen, som får det lidt til at være lidt mørkere og dybere look, I guess. Tænker bare, yes, hvad laver jeg nu? Jeg putter simpelthen concealer på min øjenlåg. Og det var sygt svært, det for at lave et cut crease. Det har jeg set på YouTube, og jeg gad sygt godt selv lære det. Og det er sådan, at jeg maler simpelthen concealer ud sådan på min øjenlåg. Kun låget-agtigt. Ja, og så duppede jeg det lige til, fordi jeg synes ikke, at jeg kunne lave det sådan en mega, mega skarp linje. Så det gør jeg. Og så vælger jeg at putte den, der hedder Champagne Truffle fra Too Faced farven oven på concealeren. Så det er kun oven på concealeren, jeg putter det her på. Og det er en meget glimmer en, og så putter jeg den fra Gush Smoky Nudes, som er den helt lyse sølvfarve, putter jeg også ovenpå der, hvor concealeren var. Og oven i det, så putter jeg så den her creme brulee, som er sådan en guldfarve, for jeg vil gerne have et varmt look. Og så vil jeg så videre til eyeliner. Crazy. Det skal siges, at jeg er ikke specielt god til eyeliner, og jeg strugglede sygt meget med det, men jeg prøvede at lave nogle sådan eyeliner med en vinge på begge øjne, og man kan også bare se, at jeg struggler sygt meget. Men jeg kom igennem det med sådan nogenlunde resultat, tænker jeg. Det er sådan godkendt-agtigt. Og så smudger jeg det lidt ud med en lidt tykkere eyeliner, som er sådan en tør eyeliner, og det er bare sådan for at gøre det lidt mere almindeligt. Og så lidt ansigtscreme i hovedet, og så er det good to go til concealer, og der bruger jeg den fra Rimmel London, og det er simpelthen 100 Ivory, tror jeg den hedder, I don't know. Og den putter jeg egentlig ikke på så mange steder, fordi jeg er lidt for mørk til den for tiden, men bare lige sådan lidt all over the place alligevel. Så bruger jeg min yndlingsconcealer, som er den fra Rimmel London Wake Me Up, og den er i farven. Ja, det er et godt spørgsmål, hvor jeg har den i. Jeg ved ikke lige, hvad farve den, men den er sådan ret gullig i det. Ja, det er godt. Og der putter jeg egentlig faktisk rigtig meget concealer på. Så tager jeg min Tease Trendy Cosmetic og putter puder ovenpå der, hvor jeg har haft concealer på. Så det er ovenpå alle steder, hvor jeg har concealer på, putter jeg den her lidt lyse puder oveni. Mega lækkert, yes. Og så bukker jeg mine øjenvipper, fordi der skal selvfølgelig mascara på. Og der bruger jeg min øjenvippebukker fra MAC. Og så kommer jeg til at bruge min... Wow. Jeg bruger min Too Faced Better Than Sex Mascara. Det er den waterproof udgave, jeg bruger, for jeg vil gerne have lidt tykke og chunky eyes. Og det gør jeg selvfølgelig på begge øjne. Og jeg vil sige, at jeg havde godt nok lidt problemer med ikke at ramme min eyeliner, nu når jeg bruger den her. Men jeg synes, det var... Jeg elsker den her mascara. Og så gik jeg videre til brynene, hvor jeg bruger min brow set fra MAC, og der rager jeg egentlig bare min bryn igennem, sådan så der, ja, sådan så de bare lige sidder. Ja, jeg gør ikke så meget med min bryn mere. Så går vi videre til contour, og der bruger jeg min NYX palette, og der bruger jeg den sådan, tror det er den, sådan en af de mørkere farver til contour, og lige ned, ja, all over the place. Og som går jeg videre til highlight, og der bruger jeg først en highlighter fra det her NYX set igen. Og putter lige lidt på kinderne. Og så går jeg videre med en anden highlighter fra Manacata Beauty. Som er lidt sådan guldagtig highlighter, og putter lidt på sådan næsen og sådan, ja, all over the place. Og så bliver det blendet,
fordi vi skal ikke have nogen motorveje, som sagt. Det er ikke godt. Og så her til sidst, så putter jeg lige lidt blush, og det er igen fra den her Manicata Beauty, og den er sådan ret varm blush. Jeg synes, den er så fin her på, man bliver sådan lige lidt mere fin. Ja. Og til sidst, så slutter vi af med læber, og det er den her fra Maybelline med Gigi Hadid's linje, og det er den, der hedder Taura GG10, som lige er prikken over i på det her look. Ja, og der er mit final resultat. Well guys, jeg håber, I kunne lide det her make-up look. Jeg synes, det var mega fedt at prøve at lave en cut crease. Jeg vil sige, at det gik sådan både og, fordi jeg har set videoer på YouTube med cut crease, der er sådan virkelig, virkelig sådan lige. Og jeg er jo endt med at lave en lidt sådan overgang, fordi min sådan, det fungerede bare ikke. Men jeg synes, mit look er blevet ret, sådan, ret fedt, og jeg er mere glad for det. Og nu er det bare nytår, og det skal fejres, og det er snart 2018, så ja. Oh my god. I må meget gerne skrive ned i kommentarerne, hvis I kan lide det her makeup look, og hvis I fik lidt inspiration til en gang, hvor I skal lave lidt makeup. Husk at like videoen, hvis I kunne lide det her, og hvis I vil gerne have flere makeup videoer, så husk at like videoen, så ved jeg det nemlig. Og husk at følge min kanal, det vil gøre mig mega, mega glad, og det er jo altid godt. Og så synes jeg egentlig bare, at der er andet at sige, end at vi ses igen i morgens video. Hej!